vi i Tivoli! Alt er ikke, som det plejer i Tivolis smukke have. Sådan. Er vi hjemme? Villa Vendetta-familien er sluppet ud af villaen. Vi skal på den der. Nej, det skal vi. Nu er Mika og Jasmin alene med dem i den mørke have. Og de er de eneste, der kan få dem tilbage til Villa Vendetta. Ej, hvor har det været en skøn dag. Jeg er godt nok smadret nu. Vi skal hjem. Vi skal virkelig hjem nu. Vi skal hjem, og så skal vi bare slappe af. Ej, kan du også have det, Mika? Ja, det hele. Det gør vi. Det er bare noget med en fod, noget med en katter. I to! Vent, jeg har brug for jeres hjælp. Vores hjælp? Nej, vi er på vej ud. Nej. Bare lige hurtigt. Vi skulle faktisk hjælpe os selv. Nej. Jeg lover, jeg kommer hjem. Hvad skal vi? Jamen, vi skal bare hjælpe mig med noget. Jeg svarer på det. Ja. Er det hurtigt? Fordi vi skal... Okay, vi går bare med. Okay. Så vi kan godt. Okay, men vil du... Vil du vise os ud? Ja. Familien er væk. Det går ikke, eller det? Så hvis I bare vil hjælpe mig, så bliver det svært. Undskyld, men jeg bliver lige nødt til at spørge, hvorfor kan du ikke bare gøre det selv? Det bliver jeg, der gør det for mig. Det bliver jeg, og I tager med det med. Okay, ja. Hvad, altså, ja, det er, hvad er det her? Gamle steder, gamle minder, de må være ude i haven et eller andet sted. Og så viser du os ud bagefter? Ja. Super. Vi hjælper dig her, så tager vi hjem. Ja, tager for langt. Nej, det går ikke, men det er styr på det. Mr. Vendetta, den fallerede tryllekunstner. Der er ingen mennesker. Hvad er det, synes vi har rodet os ud i? Jeg ved det ikke, Mika. Jeg vil gerne hjem. Nu skal vi til at læse alle mulige breve og finde personer. Utallige gæster har igennem årene været forbi det traditionelle trylleshow med Mr. Vendetta i Tivoli. Et show så plaget af banaliteter som godtaleri. Det har haft svært ved at holde trit med andre tryllekunstnere. Men torsdag aften kunne man se frem til en forestilling lige inden anden. Som kone på værket ville han, med sin kone som assistent, trods af de fysiske love og få hende til at svæve. Svæve upåvirket over jorden. Aftenens højdepunkt faldt dog i den grad til jorden. For kort inden showet start lød det, at Mr. Vendettas kone havde forladt ham til fordel for en anden. Derfor var publikum i stedet vidne til, hvad der kun kan betegnes som en offentlig nedsmeltning. Åh nej. Der er billede af glassalen. Okay, så det kan være, han er derovre. Jamen altså, lad os komme over til glassalen. Ja, det kan jeg se, okay. Jeg føler bare, der er sådan lidt for tomt herinde. Prøv lige at se her. Men altså, der er lys på scenen. Ej, det er for mærkeligt, det her. Det var verdens dårligste tryllekunstner. Er det ham? Ja, det må være ham. Prøv lige at se. Din kone er jo en langt bedre tryllekunstner end dig. Hej. Hej. Skal du ikke tilbage i villaen? Villaen! Det har han ikke fortjent. Han er en dårlig tryllekunstner. Ja, vi vil gerne se din tryllekunst. Tror du ikke, du kunne tænke dig at gøre det? Han har aldrig tryllet alene. Altså, vi kan jo godt hjælpe til, hvis der er noget, der skal... Du kan. Ja, jeg kan godt stå ind, hvis der er et eller andet, du har brug for hjælp til. Ligesom din kone. Ja, altså... Ja, ligesom din kone. Så lad os trylle! Mine damer og herrer. Prøv endelig ikke det her derhjemme. Jeg giver jer den svævende dame. Bravo. Bravo. Okay, jeg må lige hellere skynde mig derop. Det er så dejligt, du er tilbage, min elskede. Ja. Jamen, skal du så ikke over til Villa Vendetta igen, eller? Forlad dig igen aldrig. Jamen, jeg er også på vej derover nu her. Du kan jo bare løbe i forvejen, så kommer vi senere. Eller så kommer hun senere. Vi ses i Villa Vendetta. Han er så creepy. Miss Vendetta, den jaloux ballerina. Ej, hvor var det underligt seriøst. Det var en meget bizarre oplevelse. Ja, det må man godt nok sige. Men altså, sige. Vi bliver nødt til at blive ved. Næste brev. Det er Miss Vendetta. Svanen stod nu i 8 akter. Efterstående bifald til ære for Tivolis talentfulde prima ballerina i Svanesøen. Havde alle forventet, at showet ville være over. Det havde det også været. Hvis det ikke var for en jaloux Miss Vendetta. For i hvad der bedst kan beskrives som et vredesudbrud. Skubbede Miss Vendetta vores allesammens prima ballerina ud over scenekanten. Dette kan højst sandsynligt tilskrives, at Miss Vendetta må have udviklet jaloux-tendenser, efter at have stået på sidelinjen. Aften efter aften. Altså, hvor skal vi finde hende? Hun danser ballet. Er der ikke sådan en gammel scene? Den der
Den der med påfuglen på. Den er lidt gammel. Ja, altså, det kunne godt være den. Vi tager den. Vi kigger. Og så skal vi bare afsted. Sted. Politivis. Kan man høre noget derovre? Jeg tror måske, hun er der. Gå helt tæt på. Hvad laver du her? Er du kommet for at gøre krig med mig? Nej, overhovedet ikke. Nej, faktisk kommet for at høre, om du vil med tilbage til villaen. Jeg kommer ikke tilbage til villaen, før der er nogen, der anerkender mig for den prima ballerina, jeg er. Kaster blomster for mine fødder. Altså, siger du, at hvis der er nogen, der kaster blomster for dine fødder... Jeg kommer ikke tilbage til villaen, før der er nogen, der kaster blomster for mine fødder. Okay, men så vil vi gøre det. Ja, jeg danser, ja. Så prøver vi at finde nogle blomster. Ja, bliv der! Ikke, at hun går nogle steder, men altså... Vi skal i hvert fald finde nogle blomster nu. Er de der? Ja, dem tager vi. Jeg skal tage os tilbage. Kom. Bravo! Blomster overalt! Okay, så hvis du smutter tilbage til villaen, så henter vi nogle flere blomster, ikke? Jamen, der er en fælder på en! Håber hun godt hen, ja. Det skal hun nok gøre. Ja. Nevø Vendetta, den vansirede klog. Okay. Okay, det var to. Nu mangler vi bare den sidste, okay? Okay, hvad står der? Efter utallige forestillinger for tomme sale, nu er endnu et medlem af Vendetta-familien, navnlig den vansirede klovn Nevø Vendetta. Langt om længe siger øjnene, at han ikke kan få et smil på læberne af hverken voksen eller barn. Nej, ikke klovn. Jeg kan ikke. Gang efter gang har, hvad der var min som et morsomt show og en fornøjelig oplevelse for hele familien. Men i stedet viser at være mere skæmt end spøg. Det bedste ved Nevø Vendettas forestilling er derfor udelukkende det faktum, at det ej længere er at opleve en timelig smukke have. Vi foreslår i stedet, at man besøger Arkadens fremragende klovnespil. Arkadens? Okay. Så vi skal til Arkaden? Ja, så man var der. Okay, den er vej. Der er jo ikke nogen mennesker her. Ej, jeg kan se ham. Kan du høre det? Ja, jeg kan se ham. Ej. Det er ham. Det er ham. Det er ham. Han står derovre. Altså, hvad laver han? Prøv at se. Er det i gang med at lave et eller andet show eller sådan noget? Hvad sker der? Ej. Oh, det er den sidste her, Mika. Det er den sidste. Vi skal bare have det overstået. Vil du gerne med tilbage til villaen? Nu prøver vi bare at gøre ham glad, og så overtaler vi ham bag. Hvad siger du til, at vi ser noget mere show tilbage i villaen? Ja, så smutter vi der tilbage. Vi går ud og finder nogle flere popcorn. Popcorn! Ja, lige præcis. Tag tilbage til villaen, ikke? Jo. Så henter vi nogle flere popcorn. Vi glæder os til mere show. Shit, mand. Okay, godt, det var alle tre. Nu skal vi altså bare tilbage til den der villa, og så skal vi altså bare hjem. Ja. Så kan jeg hjem. Villa Vendetta. Plads til alle i tide. Nej, nu stopper du! Gå ned! Gå ned! Nej, stop! Nej, nu stop! Lad være! Gå ned! Gå ned! Nej! Hvad vil I? Jeg mener, hvad vil I? Lav. Det var måske på tide, at vi tog hjem. Ja, jeg kan ikke. Hvad kan jeg gøre? Den hurtigste vej, det er igennem villaen, så hvis I bare kommer med mig, så kommer I hjem. Igennem villaen? Okay, men nu vil vi bare gerne hjem, ja, faktisk. Ja, I kommer hjem. Det er bare igennem villaen, så er I ude, så jeg kan. Skal jeg bare en tur igennem villaen, ikke? Ja. Ja. Hej, hej. Okay, jeg tror, det er den her vej. Hvad er det for en vej, hun har vist os? Prøv at se det her. Ja, slet ikke. Jeg vil hjem nu. Jeg vil gerne bare hjem. Hey! Så familien, vi vil have vendt dig. Hvis du